Pia Linda og mor vil ikke hjem. Nej, Pia Linda vil ikke hjem. Det er eftermiddag, og Pia Linda skal snart hentes i børnehaven. Den glade ged. Pia Linda sidder sammen med Alfa Omega og Storm Peter og tegner. Da mor pludselig kommer ind ad døren. Mor siger, at de skal skynde sig hjem, men Pia Linda vil gerne lige tegne færdig. Mor kigger på sit ur og nikker. Da Pia Linda er færdig, skal hun på toilettet. Mor spørger, om hun ikke kan holde sig. Men det kan Pia Linda bestemt ikke. Og Pia Linda elsker at få læst højt, når hun sidder på toilettet. Så mor tager en lille bog med ud på toilettet. Da hun er færdig, så skal der vaskes hænder. Det er sjovt at lave skum med sæben. Og inde på stuen kommer Pia Linda i tanke om borgen i puderummet. Den skal mor se. Mor siger, okay. Og hvis Pia Linda skynder sig rigtig meget, så må hun få en æske rosiner. Og Pia Linda elsker rosiner. Inde i puderummet er der også nogle gode ribber. Og Pia Linda kravler hurtigt op i toppen. Mor begynder at svede. Kom nu ned, siger hun. Pia Linda griner. Hvis du kommer ned nu, får du en lakridspibe, hvisker mor. Pia Linda kaster sig ned i armene på mor. De går ud i garderoben, og Pia Linda kaster sig ned på gulvet. Du skal give mig tøj på, mor, råber hun. Mor flår tøjet ned fra hylden og kaster det om på Pia Linda. Udenfor på legepladsen stikker Pia Linda af. Hun løber hen til de seje mooncars, og mor prøver at følge efter hende. Vi skal altså gå nu, ellers når vi ikke at handle, råber mor. Pia Linda hader at handle og kører alt, hvad hun kan, væk fra mor. Mor taber sin taske på jorden. Hun er helt udmattet. Pia Linda stirrer på mor, og mor kigger opgivende på Pia Linda. Du
får den største is, man kan få, hvis du bare kommer nu, pibermor. Pia Linda lyser op og kører alt, hvad hun kan, tilbage til mor. Hvad venter vi på? Skulle vi ikke ud og handle? Spørger Pia Linda. Men mor trækker lidt på skuldrene.